Velkommen til vores bevis for Pythagoras læresætning. I dag vil vi gerne bevise, da Pythagoras sagde, at a i anden plus b i anden er lig c i anden. Mit navn er Emma Sofie. Og mit navn er Mathis. Og vores kameradame, som vi ikke skal glemme, hedder Sofie. Okay. Og hun vil nu gerne præsentere noget for os. Læresætning fortæller os, at a i anden plus b i anden er lig med c i anden. Dog kun i en retvinklet trekant. Vi kalder de to sider for a og b, og hypotenusen for c. For at bevise læresætningen for Pythagoras har vi kopieret 4 trekanter. Og som vi kan se, er de alle sammen rette, og vinklerne er sat ud i hjørnerne. En af de 4 trekanter har dannet en kvadrat, og inde i den kvadrat er der 1 til kvadrat. Men for at bevise, at det faktisk er en kvadrat, bliver vi nødt til at vise, at alle siderne, eller alle vinklerne er 90 grader. Okay, vi kender ikke den her vinkel, så vi har valgt at kalde den for x. Vi starter lige med at taste den her trekant herude. Som vi jo ved, vi bliver oplyst med, at den her er en retvinkel, og derfor har 90 grader. Og så ved vi, at i en trekant er der 180 grader, så der må være 90 tilbage, som skal deles på de to sidste vinkler. Så den ene må være v, og den anden må være 90 minus v. Det samme gælder for den her, så den ene er v, og den anden er 90 minus v. Her er der så noget, der egentlig kunne ligne en cirkel, som vil være 360 grader. Men så en halv cirkel er jo så 180 grader. Siger, at vi tager v fra v, er der 90 tilbage, der bliver delt mellem de her to vinkler, og så er der 90 tilbage, fordi den skal jo blive 180 på den her vinkel, som er x, og så ved vi så, at x er lige med 90 grader. Det er så også gældende for alle de andre vinkler i den her kvadrat. Så nu ved vi, at vi kan regne dens areal ved at sige c gange c, og så arealet af kvadraten er c i anden. Nu har vi altså 2 måder, hvorpå vi kan udregne arealet. Den ene er den første her, hvor vi siger a plus b i anden. Det er altså over på kvadraten a plus b i anden. Den anden måde er, at vi tager de 4 trekanter herovre på kvadraten, og tager en halv gange a gange b plus c i anden. C i anden er, som Sofie lige har forklaret, det store kvadrat. Vi skal nu bevise, at de her to er de samme. Det gør vi ved at tage a i anden plus b i anden plus 2ab og sætte et lighedstegn og sige 4 gange en halv ab plus c i anden. Det næste vi gør, det er at vi skal være sikre på, at de er helt det samme. Det gør vi ved først at udregne det her stykke. Der får vi 2ab plus c i anden. Vi kan nu se, at det her kan komme til at ligne den læresætning, som Pythagoras herover har formuleret. Ved at 2ab og 2ab går ud med hinanden. Og nu kan vi altså skrive a i anden plus b i anden er lig c i anden. Og det er så beviset? Det er så beviset for hele det her, vi har stået og lavet. Så tak for i dag, og håber vi ses igen.